Yes! Jeg har et visitkort, så kan du ringe til mig når som helst. Kommer jeg? Det er godt, Esmeralda. Det er et helt almindeligt kort. Der. Er du sikker, eller kan du fortsætte? Ja. Velkommen til! Kom, jeg hedder Sune. Og nu vil jeg gerne have lov til at slå tre flue med et spæk. Så blander jeg. Skal jeg blande kort? Så er kameraet dernede. Okay. Her er en forudsigelse, og hvad er en forudsigelse? Det er, at man faktisk kan se Guds fremtid.